at vi lige ude og nyde det gode vejr her. Hvor hun hygger. Hvor hun hygger. Så har vi Fisi herovre. Og Caro her. Caro er i løbetid, derfor er hun lige snor. For ellers, hvis hun lige pludselig løber væk, det vil ikke være så godt. Eller hvis hun bliver parret, det har vi heller ikke nogen interesse i. Hvor hun hygger, det er så dejligt at se. Man bliver så glad. Hvor hun slænger sig. Det er dejligt. Hvad sket? Sisi står her og nyder græs, langt græs og planter. Hun elsker det. Og kigger efter små fluer, man kan jagte. Ja. Så kommer Tyson ud lige om lidt også. Hvad de hygger. Hvad de hygger. Og så fint med din sele på også, skattepigen, ikke? Og hun er så dygtig. Hun bliver bare her omkring, hvor vi er. Det er så flot.